Jeg har så fået dig samlet her, fordi det er tid. I dag er det juleaften, så vi skal have dræbt Undertaker. Alt ligger på vores skuldre. Fordi vi ved ikke, om den her forbindelse, der er over denne landsby, og så over verden. Måske er det kun os, der oplever det. Og måske kan det spolere hele verdens børn. Så... vi må dræbe hende. Så er det hænderne op! Du er så eksemplarisk dårlig til at tage hænderne op, kan jeg lige bare sige. Det har de kat sgu lidt bedre. Okay, jeg kan se, at I allerede har klargjort en stol til mig. Det er da helt fantastisk. Nå. Jamen, hvad er det, I to hundehoveder snakker om? Vi snakker bare om, at vi har brug for at få dræbt Endertracking i dag, fordi... det er jo faktisk meget sjovt, fordi det ligger så sådan, at I kender vel Ridder Boksetød. Ja. Han har forrådt mig til fordel for Endertracken, fordi at jeg er stor magisk drage, altså, ja, den er kraftig. Så jeg foreslår, at vi gør det. Hun gør for før alle. Jeg foreslår, at vi gør det. Vi arbejder sammen om at slå Endertracken ihjel. Og så derfor kan jeg fucking knude Ridder Boksetød. Og så er vi ligesom fred, indtil julen er over, hvorefter vi vil begynde en krig igen. Ja, okay, den er jeg med på. Så længe at julen bliver reddet for verdens børn. Men jeg er fucking lidt med verdens børn. Så længe jeg får lov til mad og ridder boksetyd. Okay. Så. Og jeg nogen af jer, der har noget papir og logbog? Jeg skal nemlig gerne have skrevet ned, jeg skal have klargjort, du ved, sådan en stor sådan halv ved mit slot, så jeg ligesom kan offentligt henrette folk. Nej, det har jeg ikke rigtigt. Har du det, Malik? Nej. Er det altså, ikke en elefant? De har eksemplarisk god hukommelse. Han er en panda. Det er jo næsten det samme, er det ikke? Du ligner en... er det ikke noget med din familie eller sådan noget? Du ligner en banan. En banan? Okay, så en rød banan. Ja, fint. Er de ikke familie? Panda og elefanter? Det tror jeg ikke. Det lyder, panda og elefanter, det lyder da godt. De må være i familie. Du kan godt huske det. Jeg er sikker. Okay. Hvad, skal pandaen ikke have noget armer på, eller hvordan? Jo, jeg har også tænkt på det, ja. Giv mig fisk! Ja, ja, hvis I kigger i den her, så ser I alt, hvad I skal bruge. Den ene side... jeg har forsynet mig selv med det hele, men skulle du godt bruge noget mere? Malik, din side er højre. Højre side. Og det, du allerede havde i forvejen, som du ikke vil skifte ud, lægger du tilbage. Jamen, jeg har ikke noget på mig, det her, det er... Det er også til Markus. Nej, men jeg havde faktisk ikke noget i forvejen. Du, dit armor. Nej, men det havde jeg faktisk ikke i forvejen. Okay, kom. Vi skal sidde til at finde ind med det. Okay, og jeg har haft fået at vide et eller andet sted. Eller jeg har været lidt på nogle markeder, hvor jeg har fået købt nogle koordinater. Hvor fuck har I markeder henne? Jeg har forbudt alle markeder i halvdelen af byen. Det er det hvide marked. Nå. Men der har jeg købt et papir, hvor der står med koordinaterne til en portal, der burde kunne få os derned. Så nu skal jeg... Ja, det burde være den her vej. Ja, det er det. Okay. Jeg skal synes lige, at papir bliver en med. Ja. Hvorfor tog du ikke noget papir og bliver en med? Hvad, skulle vi ikke bruge de der så ændre eller hvordan fuck fungerer det her? Nej, fordi jeg har jo købt... koordinaterne. Vi behøver sikkert skulle benytte os af det der. Og samtidig, jeg har også kun lige nok. Så... kun lige nok? Ja. Åh. Oh. Hey. Skal vi ikke godt, du ved, når vi ligesom har fået strongholdet, så har vi jo ikke brug for at gemme Starbo mere. Kan vi så ikke bare smide ned i lavet? Hvad siger du så nogle uden tanker til mig? Hey, gemme Starbo. Gemme Starbo. Helst ikke, jeg har prøvet. Hvad? Jeg tænker på, når vi ligesom er færdige med Endertracken, kan vi så ikke bare slå den der kat ud over, den har vi jo ikke brug for mere. Nej. Det er jo ikke brug for. Jeg har godt af selskab. Jeg har godt af selskab. Jamen, det har jeg... Bare lige for... Det er jo godt og dårligt selskab, skal du tænke på. Jeg har godt selskab. Hvem fanden har bygget et hus herude? Har du... Det er Kongens Urt. Det var en fælde, han fik mig i på et tidspunkt. Bare lige for at sige det, katte har ret gode ører. Så er der sat det her med, for fuck's sake! Jamen, det var faktisk en god griber. Kom nu, vi skal videre med eventyret. Juleaften, husker du nok?
Men bare lige for at sige, panda har rigtig gode hørelse. Eller rigtig godt, eller men heldigvis for så langt. Flak, du husker vel nok, at det er juleaftens dag, ikke? Juleaften. Altså lige nu er det ikke aften, så nok juleaftensdag. Det er derfor, det er juleaftens dag. Men jeg kan bedre lige juleaftens nat. Nej, så hedder det juleaften. Nej, men det er jo natten om juleaften. Og det, det er jo det er aften. Er aften er imellem nat og dag. Okay. Det er ligesom, at der er morgen, så er der aften. Det er i starten af natten. Der er også middag. Husk lige det. Hvem skød en bue? Eller hvem skød en pil efter mig? Gemmer sig på. Nej, jeg står jeg går forrest. Det er en panda, de kan sgu da kun være hunde eller hænder. Det kan ligesom ikke være en homoseksuel. Nej, men fungerer det ikke på den måde, at elefanterne, de får børn med panderne, så elefanterne er hænderne og... Altså, jeg har ikke en kæreste. Nej, men derfor kan panda jo kun være hunde, og elefanter kan kun være hænder. Det må være sådan, det fungerer. Har du gået i skole eller? Jeg synes, du skal lade være at mobbe mig med min manglende skolegang. Hvad skulle vi have spader med? Så kan vi jo bare have brugt Sebastians hoved. Så bliver du angrebet han så. Vi ses! Vent der og oh my. Nej, den zombie angriber. Ja. Imens I to hundehoveder sidder og laver ikke en skid, så graver jeg mig faktisk noget. Ja, det er rigtig fint. Du kan... I spy. Hey! Det kan godt være, at panda de er søde, men det kan dæmme godt være utroligt flabe. Thank you.
okay, er I klar? Ja. Godt. Nå, ja. Så har vi det fundet stedet. Ja, og ja, endelig. Nej, jeg skal... Nå, så må jeg bare... Hey, jeg har... Okay. Yeah! Hvor meget... Der er tre i, det vil sige... Hey, bare se, om man kan se noget i lavaen her. Er klar? Ja. Vi har faktisk ventet lidt tid nu. Åh, ups. Jeg var ikke særlig tryg med Markus, siden jeg havde. Vi klarer den. Nej, jeg mangler... okay, Markus, lad være med at skubbe mig ned på. Okay? Mm. Hvis han gør, så stræber jeg ham. Hvad laver jeg? Undskyld, bananer. Hvad laver jeg? Nå, ja. Lad os... Er vi klar? Kan jeg vide, om der... Ah! Okay. Men hvordan fanden kommer vi hjem nu? Eneste der tilbage er den der dumme portal. Jeg har virkelig lyst til at bare hoppe ud i dag og se, hvor det gør.
Jamen, jeg er glad for, at du melder dig frivilligt. Nej. Hvad skal vi gøre med det? Jeg ved ikke, så er det en gæld. Aaaaaah!